Velkommen til Barra Rock. Hvorfor er jeg så uheldig? Jeg har kun én pizza, fordi jeg fik alle de andre. Nej, jeg fik alle pizzaerne. Se på det tårn. Du har en kæmpe pizzakræmmerhus, og jeg har kun én. Det er ikke fair. Hold op med at klinke. Du må hellere begynde at spise hurtigt. Jeg håber, min pizza ikke er mindre lækker. Er det jagten? Den ser mere appetitlig ud end deres. Lækkert. Og det er en masse ost. Jeg elsker ost. Hurtigt! Er du, du er ikke en affaldspose med madrester, så er jeg. Tag den! Hvorfor skændes I? Det gjorde det ikke med vilje. Jeg vil også gerne sluge mine pizzaer. Bare synet af dem får allerede min mund til at løbe i vand. Jeg fandt ud af en måde at spise hurtigere og mere behageligt på, så dine hænder ikke bliver beskidte. Nej! Wow! Jeg troede ikke, at nogen kunne gøre Hvordan det. gør du det? Pizzaerne er lækre, så jeg kan ikke tro, at du måske får dem. Jeg tror ikke, du vil kunne spise pizza mere. Jeg skal tilbage til normal Vi med kunne det samme. bruge noget. Hvem stjal dem? Hvad er det? Du er en thief. Virkelig? Hvem turde det? Haha! Jeg skammer mig slet ikke, fordi alt jeg tænker på er, hvordan jeg skal spise min bunke af pizzaer. Nå, min mest appetitvækkende pizza er færdig. Drink day? Bunden. Nej, og hvad kan der måske? Gør det selv. Det er muligt. Ja, det har virkelig været en pizzafest. Nej! Jeg bliver straffet sådan. Jeg hader hvidløg. Hvem kan lide det alligevel? Hvorfor griner du? Det viser sig, at du bliver den første til at spise det. Jeg er ikke en kold en, så jeg kan klare ham hurtigt. Fyrene, jeg tror, jeg kastede op. Hvad? Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg overvurderede mit sædtal. Jeg kan ikke være i den flok, jeg har fået nok. Faktisk. Her. Nej. Hvad nu? Du skal spise et helt hvidløg. Jeg har endda en speciel gave til dig. En hvidløgspresser. Du kan putte alt hvidløget i den og presse det direkte ind i munden. Jeg vil ikke, ellers kaster jeg op. Det var ikke et spørgsmål. Åbn munden. Sikke en stinker. Det er som om det nu er i min mund. Fatter du, hvad jeg mener? Selv jeg kan lugte det. Sikke en stank. Det er forfærdeligt. Det er godt, jeg altid har tykkegummi til sådan nogle lejligheder. Mange tak. Du slipper for at snuse til det, og jeg slipper for at lide. Alex, det er din tur til at spise hvidløg. Edense. Hvor sejt. Og spis frokost med mig. Nej! Stop! Okay. Okay. Men først så skal vi af med alt det ekstra. Jeg har en stor vene til det. Nu er der kun handsker tilbage, så du kan spise det. Wow. Jeg har aldrig smagt noget mere ulækkert i mit liv. Og jeg indså, hvor dårlig min ånde var. En prøvebold med spray kan altid beskytte mig mod en værre lugt. Og hvis det ikke er nok, er du nødt til at spraye luftfrisker overalt. Men jeg tror ikke, de sprayer luftfriskere. Jeg skal få hende til at vande kilden. Det virkede, men du må endelig ikke prøve det derhjemme, for luftfrisker er meget farligt. Kast stanken i hendes mund. Julie, hvem venter du på? Skynd dig at spise dit hvidløg. Jeg har hadet det, siden jeg var barn. Hvis du ser mit ansigt blive grønt,
Hjælp mig. Jeg beder dig. Hvorfor har du så travlt? Det er Mary. Du har ingen grund til at skynde dig. På denne måde kan jeg slippe af med denne hvidløg. Sikken en bane og hvilken fart. Hader du? Julie, du er fantastisk. Det er det. Ikke mere hvidløg. Hey, Clove, jeg kan ikke trække vejret. Jeg tror, jeg falder. Wow! Ikke engang jeg lugter så slemt. Julie, jeg er ked af det, men vi bliver nødt til at isolere dig. Virker! Jeg har det meget Endelig bedre. lugter værelset men ikke. jeg havde ingen held med kryds og bolle. Men jeg er heldig. Wow, Jeg har elsker en Rino hel mig? pakke. Ja, han vil også have en masse godter på mig. Okay. Nana, du har det mindste antal scanninger af alle, så du kan begynde. Det er forfærdeligt. Det er for... Endelig, nu bliver jeg mæt. Hvad sker der? Hvorfor kommer der ikke noget ud? Hvor er mit slik? Det er så blødt og lækkert. Her er mere. Mand. Nu er det hele te, der er spildt over bordet. Jeg tror, jeg kan samle det hurtigt op med et almindeligt sugerør. Færdig. Du er den eneste tilbage. Du har ikke bare en kæmpe pose slik. Jeg har en hel masse almindelige poser. Her er mere. Alt slik er mit. Jeg elsker tic-tac-toe, så jeg spiser et par streger og pakker hurtigt. Det er godt. Delte det ikke engang med os. Fantastisk. Haha, det er i orden. Jeg kender en måde, vi kan... Stop lige der! Skammer du dig ikke over at stjæle? Hvad? Der er Ingen intet, bevæger sig. hun ikke kan Ruin. gøre. Jeg vil give dig en hurtig lektie. Jaloux hævn vil være frygtelig. Hænderne i vejret! Tag det! Stop! Hvordan med det? Du vil vide, hvordan du skal stjæle mine sager. Jeg er Camilla. Ring til Lotte, Superhelten Helge. Slik. Skynd dig at få fat i dem. Men jeg har ikke flere tic-tacs. Jeg brugte det hele på kugler. Han deler det med sine venner. Men jeg tror, mine er i stykker. Kan ikke trykke på knappen. Og nu? Hvad vil du gøre? Hvad? Phoebe, stop med at snuse til det. Du kan ikke spise det. Du tager fejl. Min dukke er lavet af vingummi, og den er lækker. Wow, sikkert held. Nå, der er ikke meget tilbage. Det er min ven. Jeg gjorde det hurtigt. Hvad kigger du på? Nu dig. Måske er mine Pop-Its også vingummi. Det ser ikke ud til, at de er for hårde. Det er chokolade. Jeg var endda mere heldig, end jeg havde forventet. Min yndlings hvide chokolade med slik indeni er en utrolig kombination. Jeg kunne prøve det. Du har ret, Phoebe. Jeg vil ikke dele. Mia, du har maling over hele ansigtet. Ikke noget særligt. Jeg kan hurtigt ordne det. Fedt. Pop op. Nå, det er bedre. Det er kun mig, og det er gode nyheder. Jeg spekulerer på, hvad Pop-Its er lavet af. Vingummi eller chokolade. Det ligner faktisk ingen af delene. Dette er ægte Pop-Its. Fedt, vi kan lege. Og hvor beroligende det er. Det vil bestemt ikke skade mig lige nu. Wow, chips. Ja. Det er fantastisk. Men hvorfor har hver af os kun én krukke? Nej, det er alligevel. Ved ikke. Jeg tror, vi burde hvad er der, Phoebe?
Jeg forstår det ikke endnu. Chipsene fløj lige ind i dine øjne. Det er sjovt. Jeg ser ikke noget sjovt i det. Jeg troede, glasset var tomt. Godt. Du kan i det mindste få en lille snak. Nå, det var det, jeg er forfrisket. Det er tid til at tjekke, hvad der er i min krukke. Jeg håber, der er en stor portion. Lad os tage et kig. Det kan ikke passe. Denne krukke har ingen bund. Der er heller ingen chips i den. Kig på budet! Der er de. Gik jeg glip af dem? Nå, Efter min mening er der et i helt år. dusin. Og det er helt klart bedre end en chip. Tillykke. Hvad er der galt med dig? Jeg må have indåndet denne krydderiblanding. Jeg har virkelig lyst til at nyse. Nu kan vi starte. Nå, det starter igen. Smed alle dine chips væk. Nej, Mia. Gentag ikke min fejl. Tro mig, jeg ved, hvordan man håndterer mad. Wow, hvor mange chips. De stopper aldrig. Der er et helt 100 i denne stak. Har du noget imod, hvis Nej. jeg prøver? Selvfølgelig har jeg noget imod. Hold dig væk fra min mad. Jeg kan klare mig fint selv, uden din hjælp. Utroligt. Hvordan kunne alt dette passe ind i dig? Jeg er i stand til meget mere. Det ser ud til, at nogen blev kvalt. Det er tid til at redde Mia. Vent et øjeblik. Jeg skynder mig allerede for at hjælpe. Mange tak, Danny. Du er en sand ven. Men hvad er der galt med denne pistol? Hvorfor sprøjter den i forskellige retninger? Hvilket mareridt. Jeg er helt ude. Jeg ved ikke engang hvordan det skete. Hvor sur. Jeg har brug for Kit Kats. Jeg vil ikke sige, der er mange af dem. Kun 10 stykker. Ikke dårligt. Og Phoebe har kun én. Taber. Og jeg er sikker på, det er den mest lækre af alle. Vær forsigtig. Der er ikke behov for at kaste papir efter mig. Hvilken stor lag af chokolade. Det er dejligt. Jeg elsker bare vaflerne. Tredje krone Undskyld, det skete helt ved et uheld. Nå, jeg vil huske det for dig senere. En anden gang. Og nu skal Mia lave sin chokolade. Efter min mening er dette en god idé. Wow. Hvor smart og hurtigt du slap af med rotten. Først og fremmest. Ja. De er fuldstændig ubrugelige. Jeg er kun interesseret i chokolade. Det ser ud til, at man kan skære det med en gaffel og en kniv, så jeg kan ikke gøre det med dem. Jeg er sikker på, at jeg kan gøre det. Sikke en smag. Det her er noget utroligt. Der er ingen, der kan stoppe mig. De er de bedste barer i verden. Hvor er dine gode manerer blevet af, Mia? Du ligner ikke dig selv. En brik faldt. Fjern det hurtigt. Jeg vil ikke have dig i fedtefadet. Nej. Du er ikke bange for ingenting, Danny. En hver, der forsøger at tage min mad, burde være bange for straf. Annie, kom til fornuft. Du skal spise 100 flere chokoladebarer. Phoebe har ret. Kom i gang. Det kan bare ikke være sådan. Vi har brug for en speciel tilgang. Er det en bygningsdragt? Tak. Jeg har besluttet at bygge noget storslået. Du har aldrig set sådan en struktur før. Det er utroligt. Virkelig? Jeg får brug for en stige for at komme til toppen. Færdig. Det var den sidste svømmepause. Bed mig ikke engang om at stige af. Her er virkelig koldt. Hvis du ikke vil, som du ønsker. Det er endda bedre for os. Jeg er ked af det, Danny. Men din konstruktion... Nej. Hvad har du gjort? Jeg prøvede så hårdt. Der var ingen anden mulighed. Vi måtte tage dette skridt for chokoladens skyld, og vi fortryder intet. Hvornår ellers vil der være en chance for at spise så mange søde sager? Her er jeg. Jeg håber, du ikke savnede mig. Jeg føler mig svimmel. Det er godt, jeg tog en hjelm på. Hvor sjov du er! Endelig. Jeg har den største portion. 100 chokolader på én gang. Hvor meget Og fik den har du? kun én. Helt Det er latterligt. Det tror jeg ikke. Efter min mening. Der er ikke noget sjovt ved det. Se, der er flere tykkegummier i denne pakke, og det er nogle. Det er bare... Fint. Mia, Undskyld. jeg troede ikke, jeg ramte... Selvfølgelig. Lad os komme i gang. Nu vil jeg vise dig, hvordan ægte våbenfans arbejder. Det ville være fantastisk, hvis de ikke smed affald over Du er så hævngærig, du burde have slået mig. Hvad laver du, Danny? Se! Men det er meget praktisk. Et par sekunder, og jeg har allerede puttet alt slikken i munden.
Og se nu bare, hvilke bobler jeg kan puste. Burde arbejde i cirkus. Jeg håber, det er en kompliment. I så fald tak, Mia. Bravo. Det var fantastisk. Nu er det Mias tur. Wow. Så straks indpakningen af igen. Fedt. Sådanne tricks er nemme for mig. Og jeg kan også suge tyggegummi ind i munden som en støvsuger. Wow! Sikke en stor boble. Jeg tror, det er tid til at sprænge den. Jeg er ked af det, Mia, men jeg kan ikke lade være. Nej. Hvad har du gjort, Danny? Jeg kan ikke se noget. Sandsynligvis, fordi tyggegummiet er sprøjtet ud over mit ansigt. Der ser ud til at være noget galt med mig. Sikke et mareridt! Vi skal få dem på plads med det samme! Det er ikke særlig behageligt at se på dette. Jeg er ligeglad. Det er din skyld. Men nu har jeg det fint. Det er tid til, at jeg arbejder med mine kæber. Pas på, Phoebe, så du ikke bryder bordet. Jeg beregnede ikke min styrke helt. Jeg havde travlt med at fjerne indpakningen. Jeg er så ked af det. Har du en mund af gummi? Hvordan passer så meget mad ind? Kom nu. Det er ikke noget. Intet kompliceret. Phoebe, hvor skal du hen? Stop. Jeg har dig. Sonny, det nytter ikke. Hendes ballon viste sig at være meget stor. Der er en vej ud. Du skal skyde med en slangebøsse og springe boblen. Nå, det er ikke en dårlig idé. Jeg tror, jeg kan gøre det. Nå, du ramte forkert. Lad mig prøve. Er du sikker? Min boble er bristet. Det virkede, men nu er det... Jeg vil prøve at fange det. Nå, du fejlede igen. Jeg gjorde mit bedste. Lad os gå. Hej! Sådan! Jeg fik kun én Shiba Shiba. Det kan jeg slet ikke lide. Jeg er meget heldigere end det. Super! Alex, se bare på min portion. Din. Sammenlign med os. Wow! Jeg kan ikke tro mine egne øjne. Jeg har aldrig set så mange slikkepinde. Lad os starte småt. Nå, det gør mig ikke noget. Vi skal bare tage indpakningen af. Indtil videre gør du det ikke særlig godt. Jeg vil ikke give op. Stop med at grine. Åh nej, jeg brækkede min slikkepind. Jeg troede ikke, det var muligt. Det vigtigste er, at karamellen er intakt. Det er alt, jeg behøver. Det smager så godt. Super. Hej, Alex. Fantastisk. Det er længe siden, jeg har fået en opfriskning. Slip hans ben og tag papiret af. Wow, jeg har meget at lære af dig. Stop med at være så Det er smuk. tid til at spille stort. Jeg vil spise alting på én gang. Hvad laver du, Alex? Vær ikke bange. Jeg vil bare knuse min karamel. Se, det virker. Der er ikke meget tilbage. Fantastisk. Jeg er så stærk. Stop det, Alex. Vi er bange. Okay. Det er det. Jeg er færdig. Nu skal vi hælde karamellen i skålen. Og jeg har brug for en hel slikkepind. Jeg efterlod den med vilje. Nej, du kan dyppe den i knust karamel og spise den. Meget praktisk. Det er en skam, at det løb ud så hurtigt. Jeg skal bare... i min mund. Det er heller ikke dårligt. Det er lækkert. Jeg vil ikke stoppe. Du spildte halvdelen forbi din mund. Mila. Hej du. Jeg er ligeglad med, hvad han ellers gjorde. Skru op! Ja, hvad? Idé. Nej, han vidste ikke, hvad han ellers kunne gøre. Hun ringer. Kan det hele være i din mund? Utroligt. Jeg er bange for, at det vil ende dårligt. Hvad? Mener, lad os ikke slippe af med chipsene. Okay, vi vil hjælpe dig. Hold godt fast. Hvad i alverden er det? Det lugter Jill med et mareridt. Jeg har allerede sat det tilbage. Hvad? Stemmen læste ikke det. Jeg kan ikke engang se det. Selvfølgelig.
Du har nok ret. Du forstår det stadigvæk ikke, vel? De har slet De ingen vugger lugt. laver popcorn. Jeg ved ikke, hvordan. Vi er nødt til at finde på noget. Jeg har en idé. Hvad hvis vi bare vender det om? Nej, det virker ikke. Det er for svært. Vi må tænke igen. Mig også. Jeg har ikke prøvet det omkring Men vi det. er glade. Jeg tror, det er kraftigt nok til at koge et enkelt korn. Hvordan går det med det for dig? Jeg synes, det er for langt. Lad os i det mindste lege lidt. Eller sove. Det er rigtigt. Det er for langt. Det er rigtigt. Fantastisk fyr. Se, hvor sødt det er. Fantastisk. Vi tror på dig, mor. Ja, Hvem er det du, er Alex? meget godt. Jeg har brug for noget mere seriøst end et glatterjern som mit emblem. Jeg tror, et helt strygejern vil fungere her. Din parryg gjorde os også eftertænksom. Nu gjorde jeg det! Jeg var meget hurtig. Du overraskede os positivt. Og mit hoved, det er for varmt. Sidder fast i bunden. Fantastisk! Du er sådan en doven Jeg håber, at popcornene hjælper mig med at glemme mine problemer. Fantastisk. Jeg blev virkelig god. Du skulle lave en så stor portion. Nu har jeg en idé. Wow, hvad pokker er det? En popcornmaskine? Har du aldrig set den før? Jeg skal fortælle dig, hvordan du bruger den. Først så skal du bare putte kernerne indeni. Ja, sådan. Det er nok for nu. Lad det køre. Popcorn er klar! Dette er utroligt. Et sandt teknologisk mirakel. Jeg tror, vi kan tilføje flere kerner for at få en mindre portion. Ja, det er en anden ting. Jeg kan meget bedre lide det sådan. Der er stadig nogle kerner tilbage. Jeg vil bruge dem alle. Det er endda for det bedste. Stak. Vi er tilbage lige om... Måske er jeg bange for tortur. Forfærdeligt. I det mindste har du kun én krebs. Se på min kniv. Jeg tror ikke, vi behøver at være bange. Disse krebs er slet ikke farlige. Jeg vil ikke være så sikker på det. Jeg kan ikke forestille mig, hvordan jeg skal håndtere denne store portion. Jeg vil hellere lade Nella starte. Tak, Alex. Du snyder. Du ved, hvordan du spreder det i et svært øjeblik. Det virker ikke så ulækkert, som jeg troede, det ville være. Ja, jeg kan faktisk lide smagen af det. Jeg er klar til at tage en hel skive. Mums. Jeg havde ikke forventet at kunne lide det. Ærligt talt, jeg er også lidt overrasket. Ja, det var lækkert. Mila, du bør børste dine tænder bagefter, Mila. Ups, det er pinligt. Føl dig ikke dårligt tilpas. Ting sker. Jeg håber, jeg kan håndtere min del lige så godt som dig. Okay, lad os starte Farvel. småt. Jeg vil prøve at tage i det mindste en bid. Det er mærkeligt. Jeg troede, den krebs bevægede sig. Jeg må hellere få en ende. Det er godt, at jeg har mange at vælge imellem. Men først vil jeg fjerne alt det ekstra. Julian kan ikke kende dig. Hvad laver du? Det er ingenting. Det var ingenting. Jeg skulle bare rense krebsen. Det er ingen undskyldning. Se, hvad du har gjort ved os. Undskyld, venner. Det var ikke meningen. Okay, prøv det allerede. Mello har ret. Det er virkelig lækkert. Wow. Jeg vil ønske, jeg havde fået det del. Jeg ville have elsket at spille en stuepige. Hej, jeg har appetit igen. Fantastisk. Jeg er Fortuna, Mello og Hugh, og jeg har ingen... til venstre. Nej, det er næsten... Hvad hedder han? Okay, du er sådan et godt eksempel for mig. Nu er jeg helt klar til at prøve også. Super. Det er virkelig lækkert. Kan vi låne nogen af dig? Nej! Hvad er det? Du har allerede spist din. I det mindste giv os en krebs hver. Det er nok. Lad os rulle Jeg sagde nej. Stop mig ikke fra at nyde det. Lækkert. Vi er meget sultne. Hjælp os, Rebecca. Jeg tror, det er rigeligt. Sjovt! Du minder mig om det. Kom nu. Bliv ikke sur. Jeg lavede bare sjov. Nej! Der er en levende krebs herinde. Hvad? Jeg er bange. Nej!
kom det her ind, skat. Er du okay? Ja. Nej. Hjælp mig. Ved i mine fingre. Jeg er ked af det. Tryk vejret! Vi har måske Jeg startet er en ked god af det. lektion. Lamad. Jeg elsker chip chips. Mig også. Især når der er 10 af dem. Du har ikke meget. Ja, helt sikkert. Onsdag, du starter først. Hvordan fjerner jeg emballagen? Jeg sagde gå væk. Vil du hjælpe mig? kan ikke lide disse slik. Mike, kan du gøre dette? Ha! Lidt. Faktisk nej. Jeg er ked af det, Wednesday. Think, tag dig af denne shubba-shub. Godt klaret. Tak. Farvel. Nå, tid til at gå. Prøv det ret sejt. Jeg er færdig. Okay. Ting. Og fra manden. Ja. Nå, det er min tur. Endelig. Disse tuba chips er så søde. Jeg vil... Brillant idé. Cool. Lægge dem alle sammen i en speciel lille Hold op, pose. makker. Og smadre den. Mike, hvad laver du? Er det en slags ny lifehack? Bedstemor, jeg har lavet sødedrys. Dypper mine chips i øl, og det smager bedre. Det er en Det er det bedste. Lækkert. Bedstemor, prøv det. Måske overser jeg noget. Min Gud. Tak. Du har ret, barnebarn. Men hvilken skal jeg starte med? En støvsuger? Bedstemor, du er så sjov. Se på dit hår. Bedstemor er ikke tilfreds med det. Jeg ville hjælpe dig. Hvad sker der? Affald. På vej. Tak. Barnebarn. Dette slik er meget velsmagende. Ser du det? Lad os prøve alle de andre. Wow. Helt klart. Din tur. Nu skal bedstemor nyde de her vidunderlige chupa chups. Jeg tror, de sidder fast i munden. Mike, hjælp hurtigt. Jeg beder dig. Giv plads! Jeg er tilbage! Okay. Ups. Jeg tror, jeg overgjorde det. Det er helt sikkert. Jeg får brug for min kaffe. Dette bliver lækkert. En af gangen. Men slikkerne er meget. Jeg vil spise en lime. En til. Og den sidste. Hvad? Bro. Hvad så, lille bedstemor? Hvad så, ven? Godt. Ja. Fantastisk. Et enkelt majskorn? Ja. Og det er det. Er det en slags joke? Og bedstemor har... 7, 8, 9, 10... Nå. Det er en god portion størrelse. Du skal være forsigtig. Og Lindsay er faktisk den første. Jeg forstår det ikke. Hvordan spiser du dette? Vent lidt. Lad os bringe noget ild ind. Nå, nu er det gjort. Jeg har fået noget popcorn. Perfekt. Prøv det. Bedstemor! Du behøvede ikke gøre det.
Tak. Det er din tur. Nå, her er mit strygerjern. Jeg er smuk. Den er varm. Tid til at lave lidt popcorn. Okay. Jeg lægger mine kerner på jernet, og voila, vi har noget lækkert popcorn. Det er fantastisk. Det er godt. Jeg er en... Da du vender tilbage mig! Jeg har også en idé til, hvordan man hurtigt kan lave popcorn. Faktisk har jeg en speciel popcornmaskine. Nu kan jeg lave så mange portioner, som jeg vil. Jeg var lige der. Ori, 8. Jeg vil spise Det smager så lækkert. Nej. Hvad er der galt med dig? Nej. Overlad det til mig. Michael. Det er ikke En så idé. slemt. Denne maskine virker helt sikkert. Er det en joke? Fantastisk! Se, hvor meget popcorn vi har nu! Wow! Tag for jer! Der er nok til alle! Er det Gud? En tyggegummi er godt, men 10 er helt sikkert bedre. Se på dette høje tårn af Gud! Det er sindssygt. Ja. Bedstemor. Start. Jeg er sulten. Nå, jeg har kun én pakke. Se, hvor lyserød og smuk den er. Jeg kan godt lide den. Du kan starte onsdag. Mark, du har ikke gjort det færdigt. Og han bemærkede det ikke engang. Nå, jeg vil spise det med fornøjelse. Se, bedstemor puster en boble op. Jeg er færdig. Først og fremmest vil jeg gerne slippe af med emballagen. Og nu vil jeg lave en kæmpe tyggegummi. Ko! Perfekt. Lad os gå. Men det er ikke alt. Tjek dette ud. Jeg vil lave nudler ud af denne tyggegummibold. Jeg er tyggegummipølse nu. Drejer det, og så er vi der. Wow. Wow, min crush. Men en fik en fantastisk idé. Godt klaret. Og faktisk er den lille gris også meget sjov. Se bare der. Nå, tid til at spise mit tyggegummi. Perfekt. Mine. Din tur. Hurra! Men, det var en dårlig idé. Jeg får det hurtigt. Nå, lad os komme i gang. Jeg spekulerer på, hvor stor min boble bliver. Fortæl mig. Det er så koldt. Lad os lave nogle flere. Jeg kan ikke engang. Wow, det er så sjovt. Ja, jeg har en fed idé. Som wow. Jeg kan bygge et helt bjerg ud af disse små ballonger. Du lader mig fandme aldrig gøre det her færdigt. Hey! Jeg er gjort. Mange tak. Tjek det her. Jeg flyver. Tak til alle, der liker og... Glip af noget. Hvor mange marmeladeis? Du har mange af dem, og jeg fik kun én gelejs. I telefon. Og det er slet ikke sjovt. Det er absolut ikke sjovt. Tag det. Det er måske ikke sjovt, men det er stadig meget lækkert. Min kvinde var ked af det. Jeg tror, min spøg vil muntre hende op. Jeg håber, det ikke virker for grusomt for hende.
Men jeg synes, det er utroligt sjovt. Mila, se hvad jeg har gjort. Det gør ondt. Mit øje. Det findes ikke! Jeg kan ikke se det mere. Hvad? Gud, hvilken rædsel. De vil vinde for mig. Hvad laver I, fyre? Jeg bliver kvalt på denne måde. Mella, du kan lide behørigt. Kan ikke trække vejret. Lækkert! Det smager fantastisk. Men hvor kom øjet fra? Det er ulækkert. Efter en sindssyg tumult er det præcis, hvad jeg har brug for at spise et lækkert marmeladeøje. Jeg er enig. Jeg vil også gerne have en af mine godter. Se, hvor store mine øjne er. Alex, hvad venter du på? Jeg spiser dine øjne selv. Hvad ellers? Jeg kan klare min egen bunke med godter. Jeg troede, du ville prøve at tale. Hvad? Del det med mig. Tak. Og hun lod mig drille sine venner. Piger, lad være med at prøve. Jeg vil ikke give nogen af jer noget væk. Hvad sker der? Jeg kan ikke drikke det så godt. Jeg døde, Alex. Hvorfor har alle andre så mange hoodoos, og jeg har kun én twist? Jeg håber, den i det mindste er meget velsmagende. Jeg er ikke skrald. Kan ikke kaste mig væk. Hvad venter du på? Du opfører dig som en lille pige. Jeg har en idé til at dele en chokoladebar i flere stykker. Nogen vil hjælpe mig med at gøre det. Jeg håber, Alex ikke græder igen. Hent den Twix. Bare skad os ikke med din sovs. Hej, Domichi. Denne sovs er til chokoladebaren. Dette er lækkert. Gud. De lækreste vejr, jeg nogensinde har haft. Det er min tur til at spise chokolade. Men først så skal vi fjerne viskelederne. Nu kan vi begynde at spise. Det er godt. Det er meget godt. Men der mangler noget. Ved du, hvad chokolade passer perfekt med? Og hvorfor flyver alting mig i ansigtet? Jeg har ingen idé om, hvor lækker denne kombination er. Chokolademælk, Twix og ægte chokoladehimmel. Jeg vil ikke løbe tør for chokolade. Hvad kigger du på? Alex, vi kan også begynde at spise. Jeg har lige fået en god idé. Bare chokolade er lækker selvfølgelig, men kedelig. Det er meget sejere at bygge et kæmpe tårn ud af dem. Nutella ville være fantastisk som bindemiddel. Alex, jeg vidste ikke, at du kunne lave sådan en opgave. Selvfølgelig kan jeg gøre mere end det. Jeg håber, denne bruser vil slå en slags rekord. Jeg vil virkelig have, at alle skal vide om det. Men det er så lækkert. Jeg må hellere bare spise hende. Hvad laver du? Alex, vi er kede af det. Det er bare, chokoladerne er lækre. Det er okay, hjelmen reddede mig. Det er ærgerligt med tårnet dog. Wow, der er et helt bjerg af chips. Det er alt mit. Du har mange chips, og jeg har en meget lille chip. Jeg kan ikke engang se ordentligt på den. Det kan kun gøres med en lup. Denne prøve ser meget appetitlig ud. Jeg tror, jeg har fået et meget velsmagende eksemplar. Vi skal teste det empirisk. Lækkert.
Og også meget, meget lidt. Alex, din tur? Endelig blev det lige i tide til at blive meget sulten. Hvem afslutter vagten sådan? Ingen kan engang åbne sådan. Uden ekstra hjælp kan Nia ikke klare det. Nu er det anderledes. Nu vil jeg vise dig et råd, du... Klasse. Og du vil lære, hvordan... Mums? Nej. Ja. Chipsene er bogstaveligt talt bedøvende. Det er endelig min tur til at spise dette lækkert. Stop. Det gør ondt. Jeg er ked af det, men der er ikke noget, jeg kan gøre. Chipsene er for gode. Stop. Og min hjelm redder mig. Jeg kan knap nok mærke slagene. Men jeg ved, hvordan vi kan undervise din lektie. Alt vi skal gøre, er at afvæbne dette chipslot med maskine. Ja. Det er lækkert, men det er virkelig hårdt. Ikke broccolien. Hvilken slags mærkelig frø fik jeg? Det smager bare vemmeligt. Men jeg tror, jeg ved, hvad jeg skal gøre med det. Hvis jeg planter et frø og passer det, vil det blive til noget meget lækkert. Og vi indtil videre. Stop med at vente. Hvor længe skal du vente på, at det vokser? Hvorfor? Hvad venter du på? Du har er du tid til at tage dig af din... Som har svært ved det? At dem gør mig syg. Det er som en kat i min... Min mund. Min mund. Lige der. Jeg har bare brug for vand til. Åh, Volkens, der sker noget. Det ryster. Og hun dyrkede kun sin egen broccoli. Ja, det er en hel høst. Nu skal du skære det. Gud nej. Hvordan var det? Smagte det godt? Åh nej. Vil du blive... Klamt. Og se. Gør du aldrig? Melon, nu er det din tur. Nej, jeg vil ikke spise en hel masse broccoli. Og spise lidt af det. Se, der er Mickey Mouse. Hvor naive I er. Nu skal vi skaffe os af med alt broccoli. Stop. Tror du, at du er den klogeste? Nej. Jeg fanger al din broccoli kun for dig. Jeg er færdig. Og her er alt, hvad du smed væk. Jeg tænkte på dine venner. Venner snyder ikke hinanden, så velbekomme. Min Gud. Hvor mange lækre ting. Det er nudler, men Diana har færrest nudler af alle. Lad os starte med hende. Men først, lad os se på andre størrelser. Nancy har 10 lag nudler. Min Gud, hvor meget har Chloe så? Wow, 100 lag nudler ser lækkert ud. Nå, lad os komme videre til smagningen. Wow, hvor lækkert det er. Piger, det smager som Coca-Cola. Fedt. Jeg kan virkelig godt lide det, eller? Men det er bare for lidt. Jeg ville gerne have mere. Det var det. Hvem er det næste? Undskyld, det er alt sammen på grund af nudlerne. Det er ulækkert. Nå, nu er det min tur. Jeg har en sej stik, elektrisk en. Se på det. Min gaffel er bare vidunderlig. Den kan dreje. Fordi nudlerne vikler sig selv op nu, er det ikke sejt. Wow, det smager som Kit Kat. Dette er min yndlingschokoladebar. Du har helt sikkert aldrig prøvet chokoladenudler før. Kom nu. Det er så lækkert, nam. Og denne gaffel er så praktisk.
Den drejer så sjovt med nudlerne. Lad os prøve at få nudlerne i munden. En til. Haha, se på det. Gaflens angreb. Så lækkert. Kom ikke i munden, men alligevel. Au, det er ulækkert. Nu vil jeg prøve mine nudler. Jeg har en smag af Hubba Bubba. Det er så lækkert, og jeg kan blæse nogle bobler. Wow, det virkede. Så, jeg bør spise mere. Det er for tungt, denne spand. For pokker. Diana, lad os hjælpe hende. Hej, hvad laver du? Tak for at hjælpe mig op. Men jeg kan slet ikke vælge nudler fra fangenskab. Det viklede sig helt rundt om mig. Kan du hjælpe mig? Jeg kan ikke engang spise det. Jeg fik en idé, Diana. Lad os tage en nudelspids og spise den. Piger, lad nogen være til mig også. Mit hoved snurrer. Og nu skal vi puste bobler op. Hvad? Uden mig? Her, værsgo. Kom nu, vær ikke sur. Wow, så det er marmeladeøjne. Sikke en sød ting. Hvad med de andre? Wow, Chloe har 10 marmeladeøjne, og Nancy har 100 marmeladeøjne. Sejt. Lad os starte med Diana. Hun har kun ét. Hvor lækkert. Det er en skam, at det er så lidt. Men det er meget velsmagende. Jeg kunne lide det. Så godt. Hvem er det næste? My. Jeg har så mange som 10 marmeladeøjne. Fedt. Jeg spiser dem med et poprør. Wow. Jeg var i stand til at spise. Nancy, hjælp mig. Jeg har en klump i halsen. Hjælp mig. Tak. Jeg kan trække vejret. Tak, Nancy. Det var så lidt. Nu Super. er det min tur. Jeg har brug for at så mange spise som- 100 marmeladeøjne. Det lyder meget enkelt, fordi de er så lækre. Og jeg kan også godt lide fyldet. Diana, lad være med at kigge på mine sager. De er kun til mig. De er så fantastiske. Ikke engang en. Kom nu. Grådig. Jeg vil spise det hele selv. Lækkert. Hvad hvis jeg spiser bare én? Ikke nødvendigt. Det er kun for mig. Jeg har en god idé. Jeg har en sok. Det er ikke den friskeste, men jeg har en idé. Jeg vil lave en kludedukke. Sejt. Se dig. Den ser så sjov ud. Du skal beskytte mine marmeladeøjne fra Diana, mens jeg er optaget af at spise. Fantastisk. Vil du virkelig stoppe mig med denne sok? Hvor så du sokken? Jeg er flyttet væk fra marmelader. Kom nu. Fjern din hånd herfra. Hvor lækkert. Slip mig. Nancy, din sok er skør. Hvad? Jeg hører ingenting. Optaget af at spise marmelader. God fyr. Hjælp mig. Giv mig en high five. Wow, der er så mange vafler. Jeg har aldrig engang drømt om så mange. Wow, Nancy har 10. Fantastisk. Hvor mange har Diana? Kun én. Det er nok for mig. Endda denne ene vaffel kan være den mest lækre med disse sirupper. Jeg skal bare tilføje mere. Lidt af dette, lidt af det. Fantastisk. Og nu, lad os prøve det. Det ser så lækkert ud. Okay, lad os gå. Jeg havde ret. Det er utroligt lækkert. Så godt. Piger, hvad med jer? Jeg tænker på, hvordan jeg skal spise der. En idé kom til mig. Jeg kan ikke finde på noget bedre end flødeskum med vafler. Jeg kan endda lime dem sammen. Så får jeg et hus. Se på det. Wow. Lidt mere. Nu tal. Se bare på det. Hvor smukt. Det vil være bedre at smage det snart. Lækker. Hvor kedeligt. Fantastisk. Jeg kan virkelig godt lide det. Nancy spiser lækker mad. Jeg vil også hellere prøve det. Jeg har hele 100 vafler. Det er rigtigt. Jeg kan også bygge et hus. Men jeg vil forbinde det med Nutella, og det vil være meget mere velsmagende og mere pålideligt end flødeskum, som smelter meget hurtigt. Vi fastgør alting her og der. Godt. Så tilføjer vi lidt mere Nutella. Og tag ovenpå. Skønhed. Jeg kan ikke vente. Jeg vil virkelig prøve det. Okay.
En til. Se der. Jeg har en lille fæstning. Den må angribes af en drage. Vi vil sætte soldater på vaffelsmedene for at beskytte dem. Godt. Wow, det er virkelig fantastisk. Og enhver fæstning skal angribes af en drage. Og nu vil den sultne drage spise alt lækkert og den vil spise dig, hvor lækkert dragen kan håndtere soldaterne. Men lad fæstningen være til mig. Dette er paradis. Den frosne Nutella på vaflerne. Og blev så lækker. Det var den rigtige beslutning at bruge Nutella. Det er så lækkert. Jeg spiste for meget. Godt klaret, drag. Wow. Der er så mange vingummibamser, vi burde prøve. Alt snart. No. Chloe har kun én ting, men Nancy har 10 vingummibamser. Hvor mange har Diana? Min gud. Så mange som 100 stykker. Det er rigtigt. Hvem skal vi starte med? Chloe. Kom nu. Godt, jeg kom på en idé om, hvordan jeg kan forstørre min ene marmeladebjørn. Du skal bare rulle den ud og kagerulle. Se, den er allerede blevet større. Det er så fedt, utrolig lækkert, men så lidt... Jeg vil gerne have mere. Hvor mange har jeg? Det viser sig, at jeg har 10 gummibamser. Lækkert, jeg burde prøve dem snart. Jeg fik endda en god idé. Jeg kan gøre det. Jeg skal bare lægge bamserne ud, så der er 2 fodboldhold. Der er lige nok til mig. Jeg vil lave en fantastisk kamp, og den, der scorer, spiser jeg. Jeg er klar. Lad os gå. Nå, venner. Lad os starte spillet. Den mest lækre fodboldhold i verden. Hurra! Lad os begynde. Okay, spillet starter, og holdet scorer målet. Hurra! Kom ind i min mund. Fremragende. Vi fortsætter, og et mål mere. Der er kun et par stykker tilbage nu. Endnu en. Jeg har allerede spist næsten hele holdet. Et par mere tilbage. Nå, det var det. Spillet er slut. Hvem er det næste? Kom så. Endelig er det min tur. Jeg vil virkelig prøve min marmeladebjørne. Hvor er de lækre. Der er så mange af jer. Jeg vil spise jer i meget lang tid. Men det er fedt. Jeg kan nyde sådan lækker mad i meget lang tid. Så god. Jeg vil kaste den op og fange den med min mund. Så mange af dem, at jeg kan spise dem hele mit liv. Så lækre. Jeg vil spise en masse af dem på samme tid nu. Måske er det ikke så godt. Min kæbe er allerede træt. Nå, jeg ved, hvad jeg vil gøre. Jeg fik en idé. Jeg vil putte noget af det i en skål. Og nu vil jeg smelte det. Så lad os forvandle det til flydende marmelade med denne brænder. Ja, nu får jeg denne flydende marmelade, og jeg vil bare drikke det. Orsai destroys ein jazz. Ja. Jeg tror, det er nok. Lad os prøve at se på det. Det er så smukt, og der er så meget af det. Og det smager meget bedre. Det fede er, at jeg kan klemme det som en slime. Se på denne konsistens. Nå, jeg har ikke brug for en skål længere. Nu kan jeg gå til kunstdelen. Først så skal vi smukt sprede det hele ud. Det ville være nødvendigt at vurdere smagen. Fantastisk. Hvorfor sagde ingen, at det kunne være så lækkert? Jeg kan ikke engang lave en stor marmeladebamse. Se på det. Det er super. Har du allerede fundet ud af, hvad du skal gøre med det? Det er en stor vingummibamse. Den ser smuk og appetitlig ud. Prøv den snart. Diana kan utrolig godt lide. Den pigerne er så misundelige, mens de ser din mundvandsfremkaldende spisning, og de bare ikke nægte at prøve selv. No, piger. Jeg er allerede færdig. Undskyld, jeg blev revet med. Wow,